Hvor langt tilbage kan du huske? Kan du huske, du har været i Afghanistan? Lidt. Noget af det, Dorte fortalte mig, det var, at du havde nogle drømme. Ja. Og det er noget, hvor du bliver bange? Ja. Ja, hej Anastasia, du taler med Dorte Ortved fra Røde Korsskolen i Lynge. Er du klar til at tolke for os? Her på skolen, der har vi elever fra mange forskellige lande i verden. Og de kommer med meget forskellige oplevelser i bagagen. Jeg prøver jo at give dem nogle færdigheder her, som de kan bruge i Danmark, hvis de får ophold. Sådan. Vi hedder en lavkage. Men ellers også i hvilket som helst andet sted i verden. Hvad sker der? Jeg siger, 5 mænd kommer med kniv og slår min far. Det der, det er ikke måde, man spiller fodbold på. Og min mor græder kun. Ja. I drømme, der kan man alt. Du behøver ikke være bange for det, der sker i drømmen, fordi du kan puste op, du kan blive til en tiger, du kan blive til lige, hvad du vil. Я ее расстреляют. Я говорю, притчу минимум чего-то. А лучше он расстреляет его Михаил Кириллович. Nu synes vi, at I begge to er blevet så dygtige, at I skal i dansk skole. Bliver det spændende? Lidt spændende. Ja.